Hvad har vi herinde? Hold jer lille. Det er vores værelser. Eller alle. Prøv at se. En klub! Du skal sove her på den her seng. Ja. Og jeg sover her. Du må ikke sko på herinde. Nej. Nej. Ja, ja. Der bliver slæbt. Der bliver slæbt. Skal vi feste? Og hvad består arrangementet af? Arrangementet det består af fælles middag, og så vil bare noget råhygge. Noget ordentligt råhygge, både for børnene og forældrene. Ikke står manden og filmer, og ja. Damerne de beslæber. Ja. Hej. Hej. I holder simpelthen jeres sommerferie her? Simpelthen, vi flytter ind. Nu. Ja, lige nu på pigesalen. I skal vise mig, hvor pigerne er. Okay. Hvor pigerne sover. Okay, herovre. Hvor pigerne sover. Ja. Vi skal have et sted. De er her. Du kan filme dem. Må man komme ind og se, hvordan I bor? Ja! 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 Ej, drenge, de må altså ikke komme ind. Her sover mig og Smilla. Og der er sådan noget slap-af-rum, hvor man kan ligge og hygge sig. Og ovenpå er der yoga-rum, hvor man kan komme... Nej, jeg mener massage-rum, hvor man kan få massage. Hyggeligt. Og underviser jeg yoga. Med, der er mange, der har sminke med og sådan noget. Så er der et til mig herinde af toilet. Velkommen til pigehuset! Velkommen til drengenes lækre hus! Ja, vi er på sommerlejr sammen med min klasse. Så kommer kikser, mor. Nu har jeg taget dem med, nu skal de spises. Der er kiks over i køkkenet. Gider du ikke at sige det? Vi skal have kiks. Vi skal have kiks. Jo, det må du. Jeg går ind og laver en kande vand. Må man gøre vand? Ja, men man siger da ikke ad. Og hvad er det for en kamp, vi skal se i dag? Det er den berømte Færgelunds match. 2010. Ja. Vi hedder B103. Hvem står på mål? Det er klar. Det er København. Hey, nej. Du skal lave bare det mål, jo. Det står, jeg tror, det står 2-1. Nu har jeg den. Peter, hånd! Hånd! Det var så det. Hej, Joachim. Det var dejligt at hilse på dig igen. Ja. Nu er vi jo så kommet op til jeres pris, Skiby. Jeg ved ikke helt præcis, hvad det ligger i. Du har taget en ret med. Må vi prøve at se den? Ja, nu skal du se her. Jeg har taget en lille ret med til senere. Ja. Jamen, jeg har taget pølsehorn med. Pizzasnegle, tror jeg. Det er ikke mig, der har lavet. Jeg vil gerne lige sige med det samme. Jamen, jeg har frikadeller med. Vi laver jo altid for meget mad. Hej Joachim. Hej. Hvad er du med til os? Jeg har grillstegte kyllinger og flødekartofler. Det er meget fornuftigt. Skal vi se, om jeg har noget vin med, Joachim Alnanas? Se, du kan lægge de her flyt oven på de her. Kan jeg lægge? Ja, kan vi ikke gøre det? Så kan vi er der plads til noget mere derinde? Grillet er manden i huset. Er det manden, der er grillet? Ja, det er manden, der er grillet. Det er ikke. Nå, det er da synd for ham. Nå, han har lavet den. Er der kun halvstik? Athena!
skal over og sige til børnene, at de skal have noget at spise nu. De har fået leget færdige. De er klar til lidt mad, og så er de klar til sengen. Det tror jeg. Der er fest efter mad. Hvorhenne? Jeg er faktisk inviteret til middag. I sådan en fantastisk, der er noget at spise med priser herinde. Og så er jeg inviteret til at spise herop. Men jeg er ikke sikker på, at der er mad nok. Jeg har været inde og kigge. Det tror jeg så, der er. Hælde! Hælde! Yes! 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 Må vi godt gå over, hvad skal det? Ja, det må I godt. Du er det. Hej, du må ikke. Lad først at få. Lad først at få håndslaget. Nej, men okay. Nej, du spiser stående. Du spiser stående. Du skal også overvaske hænder. Og så har jeg alle sammen de reneste fingre nord for Køge, ikke? Hænde! Ja, ja, det er godt. Hænde! Spis! Hænde! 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 Det var den, der holdt mine nøgler. Lololol. Skal smage min tunmus, den har jeg lavet heroppe. Har du lavet den heroppe? Ja. Hvad sker her? Hvad med ikke den her? Skal du have sådan et? Vil du? Hej, vil du? Hej, vil du? Hej, vil du? Det er kun lidt varmt. Skal du have sådan en varm vin her, Sofie? Ja, jeg elsker sådan en der. Ja. Hvad spiser du? Jeg spiser pasta og kyllingesprut. Her spiser kyllingpasta, pizzabollen, kylling og frikadelle og noget grønt. Jeg venter til, at det bliver min tur. Det var jeg må få. Hvad har du fået, Mathias? Sofia har fået et eller andet. Et eller andet? Ja, jeg ved ikke, hvad det hedder. Så jeg skal den her. Hej. Hej, Philip har fået øl. Bare giv dig. Philip har fået øl. Der! Så sidder sølvbrødder på det over.